Okay. Det her det er vores produkt, der hedder Bust. Den består af 2 sensorer, man kan interagere med, der så skaber lyd og grafik. Sensor 1 bliver til frekvens i lyden, og sensor 2 bliver til volumen i lyden. Og holder man sine hænder konstant over sensorerne i 15 sekunder, starter der en hjertebankende effekt. På grafikken, som kan ses, er der 2 slanger lavet af Bézier-kurver, der bevæger sig konstant. Sensor 1 vil så få den ene slange til at bevæge sig mere, og sensor 2 den anden slange til at bevæge sig mere. Ved konstant dataniveau i 5 sekunder vil slangerne begynde at bevæge sig mod midten, og efter 15 sekunder opstår der lyn fra midten af. Det vil vi så nu vise i et kort eksempel, og derefter så vil vi forklare lidt nærmere omkring, hvad vi har lavet på computeren. Her kan vores PureData-patch ses, som den kører det under det vi lige så. Sensor 1 styrer volumen her, men det er også faktisk sensor 2. Og her er også sensor 1, der styrer frekvens. Og vi ved ikke, hvor godt det lige er på kameraet, men sensordata kan ses ændre sig, og man får frekvens løbende herinde. Og det samme med volumeniveau. Midt i billedet kan så ses vores counter, som startede hjertebankfrekvensen lige der, kører op ad 1 gang hver sekund, og stopper så igen, hvis man sænker volumen eller frekvensen til 0.